Er I klar til i aften? Vi er så klar. Jeg mangler at tage 20 armbøjninger, det var det eneste punkt. Der er vedligeholdelse ved den her krop. Ja. Vi kører som de Hvad er det for en sang, I kommer med? Jamen, vi kommer med en glad sang. Og det kan forhåbentlig spille lidt af. Det håber vi da. Også at vi er jo ikke mega sure, når vi står og spiller. Det kan godt være, at folk kan opfatte, at vi rent faktisk har blive stå. Det håber vi da. I har stået i toppen af Grand Prix her. Tror I på, at I vinder? Der er en chance. Vi er sikkert 1 ud af 10 chancer, for at vi vinder. Men det kan lade sig gøre. Man skal måske mere sige, at vi håber. Vi håber på det. Men, stærkt felt. Utroligt stærkt. Vi gør det bedste, vi kan, så må vi se. Og hvis I vinder, hvad så? Så går vi i morgen. Tak. Ja. Så tager vi direkte til Østrig og siger hej til politiet. Ja. Det gør vi.